Velkommen til den her video. Nu er Sofia oppe. Det er jo min gavehaul, Sofia. Der var du ikke oppe i tøjet endnu. Nej. Og Nadja, storsøster Nadja, kan ikke undvære os længere. Hun er allerede kommet. Hej, søster. Og hvor er Holly henne? Hun er til børnefødselsdag. Nå, hvad skulle hun til børnefødselsdagen i dag? Hun skulle i svømmehallen, og så skulle de hjem og feste videre og spise frokost hos fødselaren. Ej, hvor lyder det bare hyggeligt. Altså, hun har lige 4 timer til børnefødselsdag her i Jyllinge. Ja. Så kunne jeg lige være hos min mor i mat. Yeah. Buddy elsker sin mor, hvis I ikke har lagt mærke til det. Det er simpelthen mommy's girl. Og Nadia, hvordan synes du, det gik i går til min 50'ers fødselsdag? Hvad var det for noget med Thomas sagde, at du stod i undertøj, da han skulle på toilettet? Det var fordi, at vi stod sådan lige, og Simone skulle lige prøve min kjole, fordi jeg havde en ny kjole på. Og så troede jeg egentlig, at restauranten var ved at være lidt tom. Jeg havde jo bare lige glemt, at vi alle sammen stadig var der. Så Simone skiftede Ellie, og så stod jeg lige og tog tøjet af imens. Så jeg havde så BH på. Ude i midtergangen, imellem alle toiletterne. Det var ude på toiletterne. Så jeg havde bare lige BH på, og så lige min meget lange shorts, som jeg har helt under min kjole. Men det er næsten ligesom at have badetøj på. Ja. Men man tænker bare ikke over det, vel? Nej. Og så ligesom jeg har taget det af, så kom Thomas og Sofie. Thomas, så stod din pap, der er nogen tøj på. Så stod jeg der kom også. Og så, da Simone tog den på, så kom der også en anden mand ind, en anden dør. En eller anden fremmed mand. Nej. Toilettet er herovre. Ej. Ja, Simone fik da prøvet kjolen. Jeg synes faktisk, det var rigtig, rigtig hyggeligt i går, Nadja. Det var rigtig hyggeligt, og vi var rigtig heldige med vejr. Det var faktisk virkelig lækkert, for det kunne godt blive meget varmt indenfor. Det var rigtig dejligt. Når man er så mange mennesker, ikke? Ja, ja. Men det var rigtig dejligt, at man kunne gå ud. Ja, det der med, at I kan sætte jer ud, også fordi I ryger. Ja. I kan sætte jer ud udenfor, ikke? Og alligevel være tæt på os. Ja. Fordi vi sad helt nede ved vinduerne, ikke? Sige, det gjorde rigtig meget, at man lige kunne gå ud og få lidt luft. Og så var det faktisk alligevel også virkelig godt vejr. Ja. Det var vildt godt vejr. Det var rigtig godt vejr. Døren lige bagved, til at få frisk luft. Hvis du sidder midten af det hele, så bliver det for hårdt. Ja, der men, også vinduer. Ja. Nadja, så du også, at der var nogle fans der? Ja, jeg lod mærke til det, fordi jeg kom gående, og så jeg sagde, hej Nadja. Nå, men der var 3 piger med. Der var Malou, og der var Lille, tror hun hed. Og hvad hed den sidste pige? Var det Laura, tror det var? Der var 3 søde piger, virkelig smukke piger. Nå. Og de havde hørt, at vi skulle på den kinesiske, og så var de taget Lilje, sted. Faktisk. Lilje? Ej, smuk navn. Det var noget med L. Ja, jeg tror, hun hedder Lilje. Lilje? Ja, det var rigtig sød piger. Og de var helt oppe at køre, fordi så var de på samme restaurant. Nå, det var så det var rigtig sødt, og jeg lige fik hils på mig og snakket med dem. Det var faktisk meget sødt, synes jeg. Ja, de var virkelig søde. Så. Nå, hvad så, Nadja? Så vil du hjælpe med havearbejde, fordi vi kører til fødselsdag om lidt. Så er det en rigtig god fest. Du er så dejlig, Nadja. Ja, vi hjælper lige lidt på lidt havearbejde her, ikke? Indtil vi skal hente Holly igen. Ja, I er så søde. Hvor lang tid skal hun være afsted? Til 14. Ja. Så det er alligevel sådan 4 timer, ikke? Ja. Jo, der kan man nå meget i haven. Ja, det kan man. Så vi har masser, I kan lave. Ja, har du set, hvor skræs, Nadja? Hvad fanden er der sket med det der ukrudt der? Jamen altså, jeg ved ikke, hvad der er sket. Kan du gå ind og se, hvad der er sket? Ja. Jamen, Nadja, jeg ved virkelig ikke. Det ligner jo en vild have. Altså, hvis I, det skal du. Den, der er faktisk det bedste, det der ukrudt, det er faktisk en ringgangsdame. Min ringgangsdame, hun kommer også i dag. Jamen, hun er faktisk, hun elsker ukrudt. Hun har ikke tid. Nej, hun skal gøre rent. Nej, hun skal altså gøre rent. Så taknemmelig for, at vi har så mange søde mennesker til at hjælpe os med rengøring og have. Fordi Thomas og jeg, vi er ikke de store rengøringsmennesker. Vi er heller ikke de store havemennesker. Vi vil meget hellere betale os fra det, og så at undgå det. Fordi man har en stor havesmæk, altså også selvom man ikke er til det. Skal du have en lur, Nadja? Ja. Jeg synes, det er fint at have en stor have, hvis man, heller ikke hvis man ikke er til det, men så længe man kan betale sig fra det. Ja. Det er også derfor, vi vil hellere betale os fra det, også med rengøring. Er du klar, hvor hårdt det er at støvsuge og ligge på sine knæ og vaske gulv? Det er mega hårdt. Ligge lige på knæ og vaske gulv? Ja. Nej, det gør vi ikke. Vi har en mobbe. Vi har hedder det ikke en mobbe? Jo, det hedder mobbe. Men du ved, det er bare hårdt, uanset om du ligger på din knæ eller bruger en mobbe. Ja. Så jeg vil hellere betale min søde rengøringskone for det. Det kan jeg da godt forstå. Ej, Nadja, hvor dejligt. Du kan nu. Ej, prøv at se, jeg har fået så mange blå mærker. Hvorfor har du fået så mange blå mærker? Der er ikke nogen, der gør mig noget. Nej, men det er bare, jeg får rigtig hurtigt blå mærker. Efter jeg fødte Sofia, ikke også? Ja. Så begyndte jeg bare at få blå mærker. Hvor godt, du har fået hår under tæerne. Nå, jeg er glad for, at du siger hår under tæerne, og ikke oven på tæerne. Det er for fluffy. Jeg kan kommer der ikke. Jo, ej, det er for fluffy. Men ja, du elsker din mor. Tænker jeg, du som min mor startede, dengang jeg var ung.
Ja. Ej, det har Christina altså også gjort. Prøv dengang at spørge. Dengang jeg begyndte at ryge, så skulle jeg sidde og nusse min mors tær i 32 minutter for at have råd til en pakke cigaretter, mand. Så var jeg bare der fra klokken 20 om aftenen, og jeg sad med på tanken. Mad, jeg prøver at spørge din storsøster Christina, hvor meget hun er nusse min... Hun er meget om det, tror jeg. Ja, det er lidt børnearbejde her i huset. Der får børnene penge for at nusse morens tær. Har du også penge for at nusse tær? Nej, nu har jeg Thomas. Og Thomas, han gør det gratis, så man siger, ellers ville han være millionær. Jeg får nusse tær. Og jeg nusser også dit hår hver aften, Thomas. Ja, det er også for noget, ikke? Jeg nusser også dit hår hver aften. Ja, det er rigtigt. Ja. Ikke om aftenen, men mest om eftermiddag, hvis han har brug for en lur. Så kan jeg nusse din mors tær, og hun kan nå mit hår. Ej, det er jo smart. Er du gal i bjerg? Brian har forlæsset. Jeg kan se det igennem døren. Ja. Han er noget langt. Nå, det ikke falder af på vejen. Ej, han binder det godt fast. Nå, det men seriøst, Nadia, vi kunne ikke se ind i vores carport. Nej. Woohoo! Ej, jeg er altså drillesyg i dag, Nadia. Du har sådan små tæer, mor. Har jeg små tæer? Jeg vil også med at hive mig i tæerne. Ja, jeg hiver altid Thomas i tæerne om morgenen. Hvis han ikke står op, så hiver jeg ham i tæerne. Jeg kan ikke lide det. Hvad er det, du laver? Det er sjovt, du har meget rene tæer, mor. Har jeg rene tæer? Så har du en tur med et hår på. Åh, du må da ikke. Jeg tror, jeg fik det der. Nå, tak. Nå ja, du er sådan en... Ej, du er også en voksedame, Nadia. Ja. Du ser, jeg, når jeg ser hår, så piller jeg mig. Jeg gider det, det er faktisk rigtig sjovt, at du faktisk ikke har hår på nogen af dine tæer. Nej, det har jeg da ikke. Men nogle gange kan der jo godt komme et hårdt skørt sted. Men det kan, jeg har også nogle gange sådan vidt, der kommer ud her. Det er lidt irriterende, ikke? Jeg får på ørerne. Jamen det... Brian får du over det hele. Brian får du hele. Hallo. Hallo. Hej Brian. Hvordan går det med voksningen? Hvor er det? Det går ikke så godt. Har Nadia ikke fået vokset det sidste på dig? Nej, det får jeg ikke lov til. Han kommer ikke til at være min forsøgsmål mere. Er det rigtigt? Jeg får ikke lov. Jeg får kun lov at vokse halvdelen. Det er jo ikke sjovt. Nej. Nej, hvor sindssygt det er. Jeg får kun lov at vokse halvdelen. Det er ikke til sådan noget der. Tortur der. Så går det, at du tager tolen hårdere. Ja. Ja. Brian, synes du ikke, det var hyggeligt i går? Det var det i hvert fald. Nadia får øje på et hår på en af mine tæer, nu vil hun hive det af, Brian. Ja. Hun har søgt de reneste tæer, og så har hun et hår. Det er ligesom, Brian har et brystkassehår. Har han ikke mere end et? Det lurer dig. Den er bare som glat granit, eller hvad det hedder, ikke også? Der går ikke over på granit. Tror du ikke, han barberer sin brystkasse til derfor? Nej, det gør han ikke. Der er slet ikke noget, der stikker. Han har et lige her. Ej, hvor mærkeligt, ikke? Og det bliver bare modder hulerlagt. Nej. Ja, selvfølgelig. Ej, skal du allerede have pause? Ej, han må altså godt få en kop kaffe. Lige gået i gang. Mor. Han er altså ikke for slave. Undskyld, jeg siger det. Han må altså godt få kaffe. Kom du ind og få kaffe, Brian. Ej, så skal vi trykke pause nu. Ja, ja. Nadia, hvad er det, du laver med min tå? Du kan ikke se, at en hår, det irriterer mig. Lad nu mit lille hår sidde. Jeg synes, du er sød, mor. Jeg kan ikke lide det. Mor, hold nu op, vi tager det lige. Nej. Jeg bruger også pincet, hvis man lige skal tage Brians ørehår eller et eller andet. Nej. Hvorfor elsker du altid at fjerne hår? Nej, nej, stop. Du skulle massere med børn. Så kan du godt spise min stortår. Spis min stortår. Må jeg skal have det hår? Nej. Nej. Spis min stortår. Spis min stortår. Må jeg skal have det hår? Nej. Nej. Hvorfor? Nej. Det er bare fordi, du elsker at vokse tissemænd. Så skal du ikke... Jeg elsker altså ikke at vokse tissemænd. Hvornår skulle du tage det nu, der? Ja, mor, jeg tager det altså ikke med tissemænd. Nej, du vil... Jeg var bare en forsøgskanin. En forløskanin. Men du vil ikke vokse tissemænd alligevel? Nej, det bliver nok ikke tissemænd. Så hvis der sidder nogle mænd derude, så kan I desværre ikke få en lille. Nå, er det så mere ansigtsbehandling? Ja, det bliver noget ansigtsbehandling, og så bliver det måske almindelig voks på kvinder, som ben og ben og arme. Og... Men ikke tiskon? Jeg ved det ikke. Det er lidt grænseoverskridende, synes jeg, på fremmede mennesker. Ja, det kan jeg altså godt forstå. Jeg har ikke noget mod med ben og armhuler, og hvor de elsker at have, eller overløb, eller hvad de vil have vokset. Men det er også det helt almindelige vokskursus. Ja. Du skal have brasiliansk ved siden af, som er, hvad de egne af. Men det bliver ikke noget af det første, jeg tager. Jeg synes, det er en lille smule grænseoverskridende. Det er da også grænseoverskridende, Nadia. Jeg tror, at man vender sig nok til det. Ja, det gør man. Men jeg tror også, første gang, man skal vokse nogen forneden, det er lidt grænseoverskridende. Ja, det tror jeg også. Nå, men nu skal vi lige hygge med lidt kaffe, og så skal vi snart til fødselsdag hos Thomas' søster og min nevø og niece. Og imens så er Nadia Brian i huset, vores rengøringskone er i huset, og vi bliver så forkælet, mens det er dejligt, Nadia, ikke? Ja, selvfølgelig. Tak. Men
Tusind tak til andre, der så med på den her video. Husk at abonnere og trykke på klokken, så laver jeg mange flere sjove videoer med hende, Nadia. Tag mig stort tog!